Og så er der plads. Kom, Maria. Og ned. Ja, da. Lige tilbage på hende. Du løber udenom. Lige nu står det på den vej. Der, ja. Lad gå. Ja, Louise! Vi har prøvet det samme, Anna. Nej, vundet. Spille hele tiden. Nej! Kom, retur! Ja. Vi kigger bare, jeg skyder. Jeg lader mig skyde.